I år er tema bæredygtighed, og alle klasser har været med til at lave nogle fede bæredygtige ting. Hvad så har været i gang med her? Jamen, vi har faktisk været i gang en hel uge, hvor vi bare har produceret vores egne hårbejler, som I kan se. Og de har været så dygtige i vores elever, og så har de fået lavet nogle forskellige rendeplader og handsker.